Jo, alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. Som mange af jer nok ved, så den sidste stykke tid har altså været ret problematisk her på kanalen. Jeg er gået hjemme med Sian, og det har altså gjort, der nogle projekter, som er blevet udskudt. Men Sian, han starter i dagpleje på... tirsdag. Så ja, det bliver lidt mærkeligt. Ikke at gå hjemme med ham mere. Og det bliver sådan lidt mærkeligt, det der med, at vi skal overlade ham til en anden. Synes jeg. Synes du ikke det? Han er klar. Det er os, der er klar. Sian er mega klar. Han er virkelig klar. Og vi har været over besøg i børnehaven. Dagplejen. Hvornår var det? Det var i onsdags, at jeg var derovre med ham. Ja, og vi skal så derovre igen mandag, og han starter tirsdag. Ja. Men det betyder altså også, at vi kan gå lidt tilbage til det content, som jeg rigtig gerne vil lave, det er altså bilprojekter. Så der kommer snart, hvor vi altså begynder på Supran, og så det er jo et projekt, som jeg virkelig har glædet mig til at starte. Jeg ved rigtig mange af jer altså også glæder jeg rigtig, rigtig meget til, at vi starter med projekterne med Supran. Så det kommer altså meget snart. For første gang, imens jeg har lavet YouTube, så har jeg stået fredag aften og tænkt, fuck, jeg har ikke nogen video til på lørdag, og jeg har altid sagt til jer, at der kommer en video ud hver evig eneste lørdag. Så, og det er så grundet, at jeg er gået hjem og siger, at der simpelthen bare ikke har været tid til det. Så derfor gik jeg ind på min Instagram. Jeg spurgte jer, har I lyst til, at vi laver en Q&A? For det er rent faktisk lang tid siden, vi har kun haft én Q&A her på kanalen, og det er faktisk helt tilbage fra da jeg startede. Så jeg gik ind på min Instagram, spurgte mine følgere ad, ja, om vi skulle lave en Q&A. Det var der stor opbakning for, at vi skulle. Jeg tror, der var sådan noget 86-90%, der sagde ja til, at vi skulle lave den her Q&A. Og så lavede jeg altså en tråd inde på Instagram, hvor man kunne stille et spørgsmål. Og de spørgsmål, dem vil jeg altså svare på i den her video. Hvis ikke du følger min Instagram, så gå ind og følg den, fordi der er altså også tit, hvor jeg involverer mine følgere hen over min Instagram og uploader nogle ting, som man heller ikke ser her på YouTube. Så gå ind og følg dem. Men vi er i hvert fald lige linet op til dagens video her. Lærke, hun sidder herovre og... Jeg fryser. Ja, det ser sgu lidt hyggeligt ud, skal. Lærke, hun sidder herovre og stiller spørgsmålet til mig, som kommer til at sidde lige her. Og håber vi, at der er kommet en masse gode spørgsmål. Jeg har ikke selv set dem endnu, så lad os komme i gang med dagens video. Yes. Skal vi strække ud? Ja. Svar på spørgsmål. Lad os få svaret. Vi starter med, det er der også flere, der har spurgt om. Hvordan går det lige for tiden? Jamen det går godt. Altså jeg synes, det har været en hård periode nu her, fordi at... For det første, så går vi ind i de mørke måneder nu her. Og det er sådan med til, at jeg synes, at alting det bliver sådan... Man kan hurtigt blive lidt mere deprimeret, når det begynder at blive tidligt mørkt. Og det, ja, du ved, det er bare de mørke tider, man går ind i. YouTube-mæssigt... der er det gået bedre, vil jeg sige. Jeg synes, at lige for tiden synes jeg, det er hårdt. Men det er også fordi, jeg har gået hjem med Sian. Der har ikke været så meget tid til at lave en masse content, som det jeg rent faktisk rigtig gerne vil lave her på kanalen. Men eftersom Sian har altså startet i dag, pleje nu her, så håber jeg på, at vi kan komme back on track, og så simpelthen lave en masse projekter og lave noget drengerøvshygge her på kanalen også. Men det med sagt vil jeg også sige, at BF Lifestyle er jo altså også bare mit liv generelt, om det er med biler eller uden biler, så er BF Lifestyle bare generelt mit liv at følge tæt på, og så jeg... Synes jeg, efter vi har uploadet de her videoer, hvor det også bare har været familieblogs og sådan noget, synes jeg også, de blev taget godt imod, og folk har også skrevet, at i starten, da de begyndte at følge mig, så var det for bilernes skyld, men i dag, så er det faktisk fordi, at du ved, de følger ens liv. Og det er jo egentlig også det, jeg gerne ville med kanalen, at det kunne være begge dele. Så jeg er rigtig glad for den opbakning, der er på det. Men der er selvfølgelig, der er nok mange, der har set, der er lidt nedgang på YouTube lige nu med visninger og sådan noget, og det påvirker en, så på det plan, du ved, der er det sådan... Der synes jeg, det er lidt træls, men jeg er 100% sikker på, at det er bare en periode, som kører YouTube op og ned. Familiemæssigt, der går det sindssygt godt. Vi har det skide godt herhjemme, fundet en god balance, og det går skide godt med Sian. Så familiemæssigt og sådan noget, så går det, altså så er jeg det bedste sted nogensinde i mit liv. Og jeg elsker også at lave YouTube, så på, altså mit arbejdsmæssigt går det også mega godt. Men vi har en stille periode på YouTube lige nu, og jeg håber på, at vi kan få det vendt sammen. Jeg vil bare tilføje, at der er en, der spørger, hvordan Cody har det. Cody, kom her. Ja. Kom her.
på. Jeg tror, at Cody har det godt. Kom her, kom her. Ja. Cody, han har det. Ja. Cody, han har det super godt. Cody har lige skulle vende sig til, at Sian også er, fordi han får altså ikke så meget opmærksomhed, som han har været vant til. Inden at, at jeg også fandt sammen med Lærke, så fik Cody jo al min opmærksomhed, og han var med ud at køre hver evig eneste gang, at jeg tændte bilen. Så Cody har også lige skulle finde sin plads i familielivet, men han er glad, og han har det godt. Jeg hopper ind i bagagerummet, hver gang vi åbner. Ja, det er ikke allerede. Hver gang vi skal ud og køre, og vi åbner en bildør eller bagagerum, så skynder Cody sig at løbe ud og hoppe ind. I håb om, at han så lige kan snige sig med. Ja. Så, Cody, det var fint. Så, væk. Det var fint. Der er en, der spørger, hvad der er blevet af Viberen. Ja, og Viberen, den holder stadig over ved Tisto Autoservice. Der er jo gået en toppakning på deres Viberen, og den holder stadig over ved Tisto Autoservice. Der er nok mange, der vil mene, at hold nu op, det tager lang tid for dem at lave den og sådan noget. Men det er altså ikke Tistrup Autoservices skyld, at Viberen ikke er færdig nu. Det er simpelthen, fordi jeg har sagt til Søren, at han ikke behøver at lave den, før den er klar til næste sommer. Tistrup Autoservice og BF Lifestyle har jo også et sindssygt godt samarbejde, så jeg har også sagt til Søren, at han skal prioritere nogle andre kunder før mig. Så Søren, han tager Viberen ind og får den lavet, så snart at de har noget ledig tid over ved Tistrup Autoservice. Og så ja, så har vi den klar til næste hvad hedder det? Ja, næste sæson. Hvis du ikke måtte hedde BF Lifestyle, hvad skulle kanalen så hedde? Hvis ikke det måtte hedde BF Lifestyle, hvad skulle den hedde? Jeg havde for mange år tilbage noget, der hed It's a Lifestyle. Og det er igen fordi jeg har altid været så passioneret omkring biler, så jeg har altid prøvet på at få ud til folk. Der er rigtig mange som ikke rigtig har forstået den interesse, jeg har i biler, og hvorfor jeg har nørdet det så meget, som jeg nu har. Så for mig har det været vigtigt at vise folk, at det er en passion, og det er en livsstil, at det ikke bare er, du ved, det er ikke bare en hobby. Det er noget, man dedikerer hele sit liv til, og så lever efter det. Så It's a Lifestyle lavede jeg faktisk engang, tror det var en Facebook-gruppe eller sådan noget. Og jeg har også, jeg havde en banesuper engang, hvor jeg simpelthen havde stickers på, hvor der stod It's a Lifestyle. Så nok noget i den stil. Eller Daily Driving Exotic, ligesom DDI, men den har de jo så taget, så det vil også bare være en det er også et godt navn. Ja, Daily Driving Exotic, det er fucking fedt. Og der er ingen tvivl om, at var økonomi heller ikke et problem på kanalen, så havde vi også mere af sådan noget content, hvor vi lærer kørt rundt i superbiler. Både Viberen og Lamborghini og sådan noget, ligesom på Squadball Rally. Så ville vi have måske 5 af sådan nogle ture om året, hvis økonomien selvfølgelig ikke var et problem. Men It's a Lifestyle, tror jeg, det skulle være, hvis ikke det hed BF Lifestyle. Hvor mange børn vil I have, er det ingen spørgsmål? Ja, det er jo lidt sjovt, fordi Lærke, hun ville jo gerne have 3-4 børn, dengang jeg lærte hende at kende. Og jeg har hele tiden sagt, at jeg vil have 2-3 børn. Og efter Sian han kom, så er Lærke så rykket sig ned på 2-3 børn, og jeg har sådan rykket mig ned til 1-2 børn. Ej, jeg rykket mig... 2 i hvert fald. Ja, jeg har sagt... det var også bare en joke. Jeg har sagt 2, maks 3. Nu har vi Sian, og det har jo ændret vores liv fuldstændig. Det ved man, når man får børn, det er det bedste. Der er også der er flere, der spørger, hvordan det er blevet far. Ja, den tager vi bagefter. Men det er, altså du ved, det er... Jeg vil nok sige, at 2, maks 3, og jeg, ja, hvis vi skal have nummer 3, så bliver det nok en efternøler, tænker jeg. Og så er det, fordi vi har fået 2 drenge. Ja, så skal vi lige forsøge på en pige. Ja. Ja. Ej, det må blive lige det, kan det være. Ja, ja. Hvordan er det så at være blevet far? Hvordan er det at være blevet far? Jeg synes egentlig ikke, det er fordi, der er sådan nogle store overraskelser i det i forhold til det, jeg havde forventet. Udover at jeg har lært, hvad ægte kærlighed er. Den kærlighed, man får til sit barn, er noget helt andet end en forelskelse, eller måde, man elsker sin mor og far eller sin kæreste på. Når du kigger på dit barn og ser, at det er din egen skabning, altså det er blandet, Sian er en blanding af den pige, kvinde, jeg elsker allermest, blandet med mig, og ser, at
det bliver smeltet sammen til én person. Og så stå og kigge på det. Det virker meget uvirkeligt faktisk. Sierne er det bedste, der nogensinde er sket for mig. Jeg har altid haft nogle tanker om, hvordan det ville være, når jeg blev far og sådan noget. Og det er bare, altså det er fuldstændig ligesom jeg havde forestillet det, og så bare meget mere til. At lige før du græder? Jamen ja, det ved jeg ikke. Jeg kan godt mærke, at man bliver følsom, men jeg tror også, det er fordi, for eksempel i dag, nu havde jeg Sierne med at køre i hans modelbil. Eller hans Avenza dog, som holder heroppe. Du kunne selv se, den sad til strøm over nu jo. Og du ved, det er jo sådan nogle ting, jeg altid har gået og drømt om. Og Aventador'en derovre, det kan godt være, at det ikke er en Aventador, jeg har, men de ligner hinanden. De har samme hækspoil på, du ved, altså, du ved, de ligner det samme lygter og fælge og sådan. Altså, du ved, det ligner en tro kopi af min bil. Så når jeg ser Sierne ligge og køre rundt i den der, og jeg ser, at han smiler og sådan noget, og jeg så med, altså, du ved, det er min søn. Det er noget, vi har lavet sammen. Det er så fantastisk, altså. Og den kærlighed, han har til os, altså både til mig, men også til dig. Det er så vildt. Altså, og jeg tænker hele tiden, at jeg vil give Sierne den barndom, som jeg altid har drømt om. Og jeg havde sgu ikke så nogle fede biler, da jeg var barn. Og jeg tror bare, Sierne, du ved, han vokser op med så meget kærlighed, både for os to af. Vores familie. Og vores familie, ja. Og han kommer bare til at altså, du ved, få en sindssygt fed barndom, fordi at... Altså, ja, jeg skal være den der coole far, som hvor han bliver stolt af. Jeg skal aflevere ham i skole, i børnehave, vuggestue, alle sådan nogle ting. Altså, første skole er sådan noget at hente ham i Lamborghinien. Og, altså, jeg blev hentet i en Corvette en gang, da jeg var på min 16-års fødselsdag. Og det var den største dag i hele, mit skoleforløb. Og jeg var så stolt over at blive hentet i den bil. Altså, jeg tror, at den følelse, jeg havde den dag, ved, at jeg ville kunne give det videre til min søn gange 100, du ved, det varmer mig rigtig meget. Så det er, altså, det er så fantastisk, og man kan slet ikke beskrive, hvor stort det er at blive forældre. Det er virkelig noget, der skal opleves. Så hvis man sidder med hvis man overvejer at blive forældre, eller man går og glæder sig til at blive forældre, så kan jeg kun sige, at man skal bare glæde sig endnu mere, fordi at jeg har glædet mig i mange, mange år til at blive far, men når først man er nået der til i sit liv, hvor man stifter familie og sådan noget, så er man et helt andet sted i sit liv, end man nogensinde har været. Så det giver også nogle forpligtelser, og det er også skide hårdt. Men hold kæft, hvor er det også bare totalt livsgivende også. Næste spørgsmål. Ja. Har du overvejet at få din Supra lavet ligesom den fra Fast and the Furious? Nej, det har jeg ikke. Og det har jeg ikke af den grund, at Supraen fra Fast and the Furious er blevet lavet en milliard gange af andre mennesker på nettet. Og for mig handler det om at lave... Når jeg får en bil ind, så vil jeg gerne sætte mit eget præg på en bil, ligesom vi har gjort på Eclipsen, som vi har gjort på Lamborghinien, vi har fået speciallavet fælge, alle sådan ting. Du finder den bil, jeg har og skal bygge, det skal være noget, der er one of a kind. Altså, du ved, det skal ikke være noget, du kan gå ud og se andre steder. Det skal være noget, jeg selv har opfundet. Det skal være noget, jeg får et billede ind i hovedet af, hvordan jeg gerne vil have det til at se ud, og så laver jeg det sådan. Så Supraen for Fast and Furious er lidt for mainstream. Der er rigtig mange på nettet, der har lavet det. Det er ikke mig, der har fået ideen til bilen. Jeg synes, det er en fed bil. Og jeg elsker farven. Den første Supra, jeg havde, den malede jeg faktisk også den samme farve som den på Fast and Furious sag. Men det er jo også det. Altså, jeg vil ikke lave en tro-kopi. Jeg kunne godt finde på at male en Supra i samme farve igen. Men jeg har aldrig nogensinde lavet en tro-kopi af den. Hvad var den første bil, du købte? Ja, den første bil, jeg købte, det var jo en Toyota Supra. Og det var jo den røde Supra, jeg hentede i England, da jeg var 16. Og så fik jeg den lakeret orange, sådan til at den havde samme farve som den fra Fast and Furious sag. Og der er jo en video, hvor jeg simpelthen fortæller hele historien om, hvordan jeg fik sparet op til den her bil her, og var over at hente den. Så jeg sparede op til bilen, fra jeg var 9 år, og købte den, da jeg var 16. Det var fed følelse. Så ja, den første bil, jeg havde, det var en Toyota Supra, hvilket jeg er pisse stolt af. For at blive lidt i Supra-spørgsmålene, så er der en, der spørger, hvad gør du med din Supra nu, hvor regeringen har
fjernet loven og beslaglæggelse, men det har de da ikke fjernet. Nej, og det er en fejl, der ligger florerer rundt på nettet lige nu. Staten har ikke fjernet, så altså politiet eller staten ikke må konfiskere biler. Der er lavet en annonce, hvor, som bliver delt rundt ind på nettet lige nu, hvor at folk skriver, åh, du ved nu, har vi ingen problemer med, og bla bla bla. Og det i annoncen, hvis folk de, nu lige gad at læse annoncen, så står der rent faktisk bare, at Boosted har spurgt, eller har spurgt nogle politikreds, om de har beslaglagt biler, efter at, at det blev vedtaget, at politiet ikke må tvinge bilen på et autoriseret værksted. Du har fri værkstedsvalg. Og det er sådan set det eneste, der er lavet om, det er bare, at politiet har fundet ud af nu, at de har fået slag over fingeren og sagt, eller fået at vide, at de ikke må tvinge bilister. Når de konfiskerer en bil, så må de ikke tvinge ejeren til et bestemt værksted. Det er frit værkstedsvalg. Og den her annonce, den ligger og florerer rundt på nettet lige nu, og folk de læser ikke annoncen, så de tror med det samme, at politiet ikke kan og må konfiskere biler. Det må politiet altså stadig godt, så det ændrer ikke noget overhovedet. Så lige et head up, husk nu lige at læse hele annoncen, og ikke kun kommentarfeltet. Fordi jeg var inde og læse hele annoncen, gik ind i kommentarfeltet, og så læste jeg bare de første 200 beskeder, hvor folk skrev, åh, nu skal vi bare tune vores biler, og åh, hvor fedt, den lov, den er blevet fjernet. Men hvis man lige gik ind og læste annoncen, så ville man altså også finde ud af, hvad annoncen rent faktisk omhandlede. Men det er generelt med rigtig mange forskellige ting. Det er det. Folk, men de læser kun i overskriften. Clickbait. Ja, clickbait, lige præcis. Men altså, det er jo ja. Nå. Dag, det skriver du den bedste YouTuber. Det er jeg glad for. Tusind tak. Og så er der en, der skriver, du skal sige prut og være ligeglad med, hvad de andre siger. Ja, og det skal man, men det kan også være rigtig svært. Jeg er blevet meget bedre til det. Og ligesom være ligeglad med, hvad andre siger om mig. Nu har jeg oplevet rigtig meget på nettet, og især inden for det sidste år, hvor der er startet falske rygter om mig, og der er klippet en TikTok-video ud af kontekst, hvor at, det får mig til at fremstå som en meget grim person. Men hvis folk vidste, hvad der lagde bag, så vil man også vide, hvorfor der bliver sagt de ting, som der nu gjorde. Men jo, jeg skal være bedre til at ignorere folks hate på nettet. Det er noget, jeg har lært efter, jeg er blevet en offentlig person. At du kan ikke styre, eller du kan ikke fjerne den her negative verden, som er ude på den anden side af kameraet og på internettet. Jeg håbede på, at jeg kunne ændre folk, da jeg startede på YouTube, og troede egentlig også, at jeg kunne. Det har jeg bare lært, at det kan man ikke. Men jeg har til gengæld lært at ikke tage det så meget til mig, som jeg har gjort. Førhen gik det mig rigtig meget på, når folk de sad og svinede mig til på nettet og skabte falske rygninger, falske rygter. Eller svinede mig til på nettet eller et eller andet, men jeg har lært mere nu at så bare sige, som du også sagde, prut, og så være ligeglad. Selvfølgelig er der nogle ting, man stadig bliver påvirket af, det tror jeg ikke helt, man kan undgå, men jeg arbejder virkelig meget med mig selv, lige præcis på den del her, fordi at hvis man skal lade sig gå på af alle de her haters, som sidder på nettet, så går man ned. Men jeg har virkelig forbedret mig meget på det plan, både med hjælp fra familie og især også Lærke, som har været god til at støtte ind op og sige, skat, lad nu være og sådan noget. Men jeg tror også, du har også fundet ud af, at det er svært, fordi at... Det er svært. Du jeg har også... sagt mig også sur nogle gange. Du... Men vi så den der dokumentar med Medina. Ja. Og den tror jeg også lige gjorde et eller andet. Den var faktisk rigtig god. Vi så en dokumentar med Medina, hvor hun også siger omkring haters og alle de her ting her. Og der suger jeg rigtig meget til mig, hvad andre influencer eller store personer i hvert fald også siger. Kendte mennesker, der suger jeg det til mig, fordi de har været kendte og offentlige ansigter i længere tid, så der har man virkelig noget at lære. Men jeg kunne mærke på dig også, skat, at du sagde til mig i starten sådan, det kunne være lige meget og sådan noget, men jeg kunne også se, at du blev også rørt af det på et tidspunkt, du også bliver faktisk vred over at læse nogle lorte kommentarer, der var på nettet. Hvor at det var jeg egentlig glad for, fordi så kunne Lærke også se, hvad det egentlig er, at jeg egentlig skal håndtere nogle gange. Fordi der er virkelig mange modbydelige personer og mennesker på nettet. Og jeg er stadig i chok over den verden, fordi jeg anede ikke, at den verden her, den var sådan, før jeg rent faktisk startede på YouTube. Jeg har fundet ud af, hvor ussel mennesket rent faktisk kan være. Og det er virkelig, det er jeg blevet chokeret over. Men 100%, jeg er i en personlig proces lige nu, hvor jeg også arbejder med mig selv.
med at, at ignorere alle de her ja, haters, som er på nettet. Har du tænkt over at flytte til for eksempel Dubai og lave content der i et år? Altså ja, det har jeg. Men det var inden Lærke kom ind i billedet. Men jeg vil ikke flytte som sådan, fordi at jeg har jo et hus, som jeg har bundet mig til økonomisk. Det er ikke bare lige sådan at, at sælge et hus og så rykke videre. Man kan sige, at hvis jeg var single, havde jeg ikke bundet mig i et hus og købt et hus, jamen så havde jeg nok 100% prøvet at flytte til udlandet i en periode for at lave content. Og jeg drømmer stadig om at komme til udlandet og lave content, altså bare, måske bare 2-3 måneder. Det er så lidt svært nu, hvor vi har stiftet familie. Men der er det jo for eksempel, at da vi var afsted på Squatball Rally, jeg håber på, at vi får nogle flere sådan ture på kanalen. En Dubai-tur også, hvor vi skal ned og kigge på nogle biler. Igen, økonomien skal også være til det. Og jeg håber selvfølgelig på, at kanalen bliver så stor på et tidspunkt, at vi kan tage på nogle flere sådan nogle ture her, for ligesom at lave noget sindssygt content. Hvis du skulle bygge en driftbil, hvad for en bil havde det så skulle være? Hvis jeg skulle bygge en driftbil? Ja. Jamen, det har vi også snakket om her på kanalen. Det skulle være en BMW E46 Coupé eller en Nissan 350Z. Og så ville jeg rigtig gerne have en 2JZ i, altså en supermotor i. Men jeg kunne sindssygt godt tænke mig en E46, fordi E46'en, det har vi også snakket om på kanalen, har et helt specielt forhold til, eller det har jeg et helt specielt forhold til, fordi at den bil har reddet mit liv i en færdselsulykke engang. Så det kunne være fedt at lave en E46, der mindede meget om den, jeg blev påkørt i, og så bruge den til drift. Ja. Hvilken bil er din drømmebil, hvis det ikke skulle være en Aventador? Ja. Det er et godt spørgsmål. En Sian? Ja, ej. Det er, altså jo, det kunne da være fedt med en Lamborghini Sian, men det er ikke min drømmebil. Det er en Tesla. Nej. Jamen det ved jeg sgu ikke. Altså jo, det ved jeg vel egentlig godt, fordi Supraen og Dodge Viberen var jo egentlig mine drømmebiler, før at Lamborghini kom ind i billedet. Så det ville jo nok være Supra og Dodge Viberen. Men altså nu har jeg fået en kæmpe, kæmpe, kæmpe kærlighed til Lamborghini. Så jamen, jeg vil nok sige Viper eller Supra, men det er jo jeg biler, jeg stadig har. Jeg skulle sige, hvad med nogle af de gamle Lamborghini? Det synes jeg, at du har sagt på tiden. Ja, det har jeg også. Det har du ret i, skat. Lamborghini Diablo og en Lamborghini Countach. Det står også på drømmelisten. Dem savler du i hvert fald lidt over nu. Jamen det gør jeg. Det er fede biler. Men altså igen, jeg ville sindssygt godt have en Lamborghini samling. Altså jeg kunne godt tænke mig Super Leggeran, en Aventador, en Countach og en Diablo. Det ville være min drømmegarage inden for Lamborghini. Så flytter vi til udlandet. Jeg tror, vi skal bo i udlandet og lave engelsk content, for at det bliver realistisk. Så. Ej, det er et super fint spørgsmål. Mm. Hvad er dit største mål her i livet? Jamen, jeg synes faktisk, at mit største mål her i livet har jeg noget. Jeg havde drømme om at bygge et fedt hus, og få bilerne ind i huset og stå. Og den har jeg krydset af. Så har jeg haft en drøm om at få en hund, den har jeg også krydset af. Og en familie, en kæreste og en søn, eller et barn, og den har jeg også krydset af. Og jeg er nået til et sted i mit liv, hvor jeg er stolt af at være. Jeg ved ikke, om man kan sige succes, men det har jeg på en eller anden måde, har jeg jo fået succes i livet, fordi at jeg har det godt, og jeg har fået opnået mange af mine drømme. Jeg har jo opnået 3 af mine drømmebiler og komme i dem, altså både Supraen og Viberen og en Lamborghini. Og uanset om jeg nogensinde, altså uanset om jeg ikke kommer i en Aventador, så er jeg stadig krydset den af, bare at eje en Lamborghini, rent faktisk 2. Og den Lamborghini, der står bag mig, er ikke bare en almindelig Lamborghini, det er en Super Leggera, en speciel model. Så jeg tror faktisk, at de drømme har jeg noget. Skal man skyde endnu højere, så er min drøm, at jeg får flere biler. Og,
og vi får bygget et eller andet kæmpe palads af et hus på et eller andet tidspunkt. Og så at vi, altså, du ved, og så er det jo bare, at vi har et godt liv, altså at vi lever, til vi bliver gamle. Og sund og raske. Ja, lige præcis. Og sund og raske resten af vores liv. Jeg vil gerne kunne sidde, når jeg er 80, og holde Lærke i hånden, og så se på, at vores børn kommer og besøger os med vores børnebørn. Så, altså, og oldebørn. Og oldebørn, ja. altså, det er jo nok den allerstørste drøm. Materielle ting, altså biler og hus og sådan ting, det betyder jo ikke en skid, hvis det er, at du ikke har et godt fundament i livet. Jeg har et skide godt fundament i livet nu, så lige nu der betyder de materielle ting også noget i mit liv, fordi jeg har et godt fundament, det er bygget op på. Men var jeg syg, eller var Lærke syg, eller Sian syg, eller nogen fra vores familie, så betyder det her ikke en skid, så er det jo bare en bunke metal. Og tit også, når jeg synes, det er rigtig hårdt, fordi jeg har også perioder, hvor jeg synes, det er hårdt, med forskellige ting, det kan være økonomi, det kan være følelser, det kan være altså alle mulige ting, så er det tit, jeg tænker på, at så længe, at vi bare har hinanden, altså som familie, så kan man jo faktisk ikke ønske sig mere. Det gik jeg tænkte på i går, fordi jeg lige havde en periode her nu her, hvor jeg synes, det har været lidt hårdt det hele. Og der gik jeg og tænkte på, så længe at vi har hinanden som familie, så behøver vi jo faktisk ingenting. Altså, end det derud med, at vi skulle bo i en lille lejlighed, hvor vi kun havde hinanden, jamen så var det jo det mest dyrebare, vi havde der. Og så betyder hus og biler og sådan noget jo ikke noget. Men det gør det så bare, når at du har et godt fundament i livet, så er det, du kan bygge videre på det her fundament. Men har du ikke den her skal og den her base her, så betyder alt det andet ikke noget. Så, godt sagt. så nej, jeg er ikke materiel, og går kun op i materielle ting, som der faktisk åbenbart er rigtig mange på nettet, som skriver om mig. De personer, som kender mig, altså som virkelig kender mig og kender mit, jeg vil sige mit hjerte, de ved også, de ved, hvordan jeg er, og de ved også 100%, hvad det er, der betyder noget i livet. Jeg vil også sige, der er ikke noget fint over os eller vores familier. Egentlig overhovedet. Mm. Altså, så kan det godt være, at du har nogle fede biler og sådan noget, og vi har et dejligt hus, men vi er ikke fine på den. Nej, altså. Altså overhovedet. Du kan også se, jeg kan ikke huske, når jeg sidst har købt nyt tøj. Det meste af Sians tøj er sådan noget fra, vi har fået brugt. Det er brugt tøj og sådan noget. Altså, men det er også det, altså, det handler om at prioritere. Ja. Og igen, jeg går ikke ud og bruger penge på dyrt tøj og sådan noget. Det har jeg gjort, vil jeg lige sige. Jeg har været sådan en mærkevaredreng, da jeg var yngre, og så fandt jeg ud af, at det betyder faktisk ikke en skid. Så nu, altså jeg kan ikke huske, når jeg sidst har købt nyt tøj, men nu der er det bare, du ved, sådan noget der, der betyder noget for mig. Og rent faktisk også at lave content til jer. Det synes jeg faktisk, I skal vide, at gik jeg ud og vandt Eurojackpot i næste uge, så, og ikke krydse fingre. Så havde jeg ikke brugt nogen af pengene på mig selv. Altså, jeg har ikke gået ud og købt tøj eller sko til mig selv. Det første, jeg havde gjort, det var at tænke, hvad kan vi gøre på BF Lifestyle for at lave fedt content? For at lave fedt content til jer. Jeg vil gå ud og købe en masse biler. Jeg vil bestille nogle vanvittige ture, for at komme ud og opleve en masse ting, som jeg kunne dele Japan. Med jer. Ja. Japan, USA, så videre. Altså, så for mig er lykken faktisk ikke at tjene penge til mig selv. For mig er lykken blevet i hvert fald at kunne tjene penge til at kan lave content og så dele det med jer. Det er virkelig det. Det er lykken i mit liv lige nu. Altså sådan, det er min største drøm lige nu. Det er simpelthen at kan lave en masse fedt content til jer. Det betyder så meget for mig. Jeg har virkelig fundet mit kald i livet, det her med YouTube. Så jeg vil ikke ud og bruge penge på mig selv. Jeg vil virkelig investere alle pengene i min YouTube-kanal. For at dele hvis oplevelser. Hvis du vandt 500 millioner, så ville jeg godt nok blive lidt ked af, hvis du kun brugte dem på YouTube. Jamen forstå mig ret, skat. Vi har jo et godt fundament, ikke? Men jeg kunne godt bruge et større soveværelse. Jo. Selvfølgelig vil vi jo selvfølgelig nok bygge et nyt stort hus og sådan noget. Men igen, det er jo også en rejse, man vil tage folk med på. Ja, selvfølgelig. Men forstå mig ret, jeg vil jo ikke ud og begynde at købe alle mulige dyre tøj og sådan noget til mig selv. Men det vil ingen af os.
Altså, jeg vil... Sådan er vi jo ikke. Nej. Jeg vil bruge alle pengene på at kunne lave en masse fede oplevelser, og så dele med jer. Så. Nå, næste spørgsmål. Jamen, der er en, der spørger, hvorfor du valgte at lave en YouTube-kanal, som handler om biler. Og så skriver han, PS, elsker din video. Tak. Jamen, hvorfor startede jeg på YouTube? Og hvorfor omhandler det biler? Altså, BF Lifestyle er jo igen bare Brian Frederiksmoses liv. Så at det omhandler biler, er jo mere fordi, at 95% eller 90% af mit liv, det omhandler biler. Så da jeg arbejdede som tagdækker, der var mit frirum, det var, når jeg kom hjem fra arbejde, smed mig på sofaen og så TJ Hunt, Stratman og DDE. Og der var bare ikke nogen i Danmark, der lavede det. Og det synes jeg, det var lidt synd. Og så tænkte jeg, det vil jeg prøve på. Så det var egentlig derfor, jeg startede BF Lifestyle. Og jeg valgte lige præcis at kalde det BF Lifestyle, fordi at jeg ikke ville have, at det blev et bilprogram. Det måtte ikke være et opstillet bilprogram. Det skulle bare være, jeg køber et kamera, jeg vlogger mit liv. Og 90% af mit liv, det omhandler biler. Og det er også derfor, det er så vigtigt for mig, at der er plads til både familieblogs, der er plads til bilcontent, der er plads til projekter, rejser, som også der vi på Santorini. Altså, I skal bare tæt på vores, eller mit, ja, mit, vores liv nu, og så følge os som personer. Så det er egentlig derfor. Vi er selvfølgelig stadigvæk også private. Men... Ja, selvfølgelig. Vi er jo ikke alle, vi deler, men... Men vi deler rigtig meget. Ja, og jeg elsker det. Okay, hurtigt spørgsmål. Ja. Hvor gamle er vi to til sammen? For du har 3 sekunder til at svare. Hvor gamle vi er til sammen? 3. 30. 58. Er 8 og... Ja, det er rigtigt. Er 8 og 50, ja. Jeg er mega dårlig til hovedregning, så det var ja, unfair. Ja, det var derfor, jeg var det et spørgsmål? Kommer lige... Ja, der er en, der spørger. Så 58. Hvor gamle vi er til sammen? Ja. Ja. Ej, hvor er vi gamle. Ja. Det er vi. Nå. Ja, det skal vi ikke tænke videre over. Kommer der mere content med Eclipsen? Ja, altså det gør der, men altså projektet er jo sådan set... eller det er jo ikke færdigt. Det var... Stadie 1 er færdig. Vi mangler stadig alle carbondelene. Og jeg aner simpelthen ikke, hvor de bliver af. De var jeg skulle faktisk... lige sige, hvad er status på det? Jeg har ikke hørt en skid for dem. Så jeg skal også have fat i dem igen og ligesom spørge dig, hallo, har I glemt min ordre igen? Fordi jeg har ikke hørt noget fra dem, og de skulle faktisk være blevet leveret den her måned her igen. Så jeg tror, de har glemt min ordre. Vi har også noget kabine og sådan noget, der skal laves i Eclipsen, så der kommer mere med Eclipsen, ja. Hvordan er det at have så mange fede biler? Jamen, det er fedt, men det er også hårdt. Der er reparationer på bilerne, der er udgifter på bilerne, der er mange tanker i mit hoved med ting, jeg gerne vil have lavet på bilerne nu. Altså bare for eksempel, her de sidste par dage har jeg gået og været sådan lidt forvirret op i mit hoved, eller sådan, har ikke rigtig kunne finde ro. Fordi Lamborghini'en, den er mega beskidt. Corvette'en er mega beskidt. Og jeg kan ikke rigtig klare, når de er beskidte. Så man kan sige, at havde man kun haft én bil, så havde jeg haft mere ro i mit hoved. Fordi at, så ville jeg kunne gå all in på den, bruge penge på den. Jeg ville kunne få den shined up. Jeg kunne få den altså vasket. Og alle de her ting er virkelig pushe nu som den. Så det er selvfølgelig mega fedt at have alle de her biler her. Det er der ingen tvivl om, det er en kæmpe drøm. Som er gået i opfyldelse. Men det er altså ikke kun guld og grønne skove. Der er virkelig også mange ting, hvor man bare nogle gange ville ønske, man kunne nøjes med én, maks 2 biler. Bare økonomien. Ja, bare økonomien i det, fordi de koster så meget at have alle de her biler her. Og så kommer vægtafgift hele tiden. Vægtafgift, og ja, lige præcis, altså, det æder ens penge op. Men igen, du ved, der er mange bekymringer med at have så mange biler. Men selvfølgelig er det mega fedt. Det er jo en drengedrøm, som er gået i opfyldelse. Men det kommer ikke ubekymret. Jamen, det er fordi, der er mange, der spørger om det samme. Jeg skal lige være sikker på, den stadig filmer. Det gør den. Jeg begynder at græde. Den filmer, jeg skal bare lige være sikker. Hvad er det for noget med modelbiler? Hvor mange har du? Hvor mange modelbiler jeg har? Skal vi lige vise folk det? Vi kan lige så godt lige... Jeg kan fortælle, hvorfor du begyndte at samle på det nu. Jamen, det var jo fordi, da jeg var barn, der havde jeg modelbiler stående på mit værelse. Og det var også nogle af de her modelbiler, der gjorde, at jeg fik nogle drømmebiler.
som for eksempel den Dodge Viper, jeg har som modelbil. Så efter jeg blev voksen, så er det bare nogle ting i barndommen, hvor man egentlig begynder at tænke på, okay, det får en eller anden speciel betydning, fordi jeg er egentlig helt zoomet ind på mig selv, fordi det tror jeg faktisk, jeg er. Vi går lige sådan der. Så efter at man er blevet voksen, så får de her ting her fra barndommen, de får en helt helt anden betydning. Det er også derfor, for eksempel Pokémon-kort, det er blevet så mange penge værd. Det er fordi, at den generation, vi er, de udkom, da vi var barn eller børn, og de folk er jo så blevet voksne nu, og så får det bare en anden værdi. Så, og det er jo fuldstændig ligesom den, den knallert, I ser herovre, den Kimmelup-chopper. Det er også en knallert fra min barndom af. Ikke fordi den er særlig meget værd økonomisk, det bliver den måske en dag, eller pengemæssigt, men for mig har den en helt speciel betydning. Og så er det også bare en voldfin en. Altså der det er den eneste, der findes i den stand, der er. Men modelbiler, der har jeg en Nissan 350Z. Jeg har selvfølgelig en Lamborghini Sian. Jeg har en Dodge Viper, og det er altså modelbilen, som fik mig til at have Viperen som drømmebil. Så har vi en Toyota Supra. Og så har vi en Lamborghini Super Leggera. Det er så ikke en faceliftet, så det er lige modellen ældre end min. Så har vi den nyeste i rækken, og det er en Ford GT. Super fed. Den er så 1-12, hvor de andre er 1-18. Men jeg er helt vild med størrelsen på de store her. Så har vi lidt herover også, og der har vi Wellside RX-7 fra Tokyo Drift. Må jeg spørge om noget? Ja. Når folk spørger, om du finder på at lave Superen om til den Fast & Furious, ja. Er det den orange, der står der? Ja, det er det. Okay. Så er det Dom's Dodge Charger. Vi har Brian O'Connor, Paul Walker, rest in peace, Toyota Supra. Så har vi den nok mest specielle, og det er Lamborghini Sian heroppe med en diamant i. Lamborghini Sian, den fik jeg af min mor, da Sian blev født, og der er så graveret en diamant, eller boret og limet en diamant ind i tankdækslet. Så den har jeg også, og så har jeg den sidste, den er herinde, og det er jo selvfølgelig den her Lamborghini Aventador, som er rigtig, rigtig speciel. Det er den mest specielle modelbil, jeg har. Det er altså fordi, der kun er lavet 600 styks af den her på verdensplan. Så det er altså de modelbiler, jeg har, og jeg vil sindssygt godt have mange, mange flere. Ja. Der er en, der spørger, om vi skal giftes. Om vi skal giftes? Pas. Ja, altså det skal vi. Altså min drøm er jo også, at vi bliver mand og kone. Og også bære det samme efternavn og sådan noget. Selvfølgelig, det skal vi. Men selvfølgelig så skal økonomien også passe til det, fordi det er jo ikke gratis at holde bryllup. Så er det fandt ud af med barndommen, var der? Ja. Så jo, vi skal giftes på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sidde. Sådan her måske. Jeg synes, det er ret. Men jo, vi skal giftes på et tidspunkt, men tidspunktet skal også være det rigtige. Og så vil jeg gerne fri på en lidt speciel måde også, så det ikke bare bliver ude i køkkenet. Så du har hele tiden sagt til mig, at du først ville have, at vi blev gift, når du fik en Aventador. Ja. Ja, så vi kan køre fra brylluppet i en Aventador. Så ja. Skal du stemme på tirsdag? Ja, det skal jeg. Hvad er planen med kanalen i fremtiden? Hvad skal der ske? Jeg skal lige gabe. Hvad planen er med kanalen i fremtiden? Jamen, planen er, at vi rammer 100.000 subscribers. Det er mit store mål på YouTube. Men planen er, at vi uploader 3 videoer i ugen, og vi får ansat en på kanalen til at gå og lave projekter med mig oppe i Hallenhorp, hvor vi får lavet et fint værksted. Og så hiver vi en bil ind, som er et projekt, som vi får bygget over 2 måneders tid. Laver en masse content med det, og så ud med den og ind med et nyt projekt, og så laver et projekt med det. Og så samtidig med, at vi kombinerer det med de her hverdagsvlogs, hvor man også er med i hverdagen hos mig og os. Sådan til det ikke, før folk smider en ansøgning. Ja. Sådan til det ikke kun er hvad det hedder, bilprojekter. Altså det er det, der skal fylde mest, men man skal også med ind på livet, sådan at det ikke bliver et bilprogram. Altså det er vigtigt for mig, at det er vlogs, og det ikke er et opstillet bilprogram. Men det er min plan, og jeg håber, at vi kan nå dertil på et tidspunkt, hvor vi uploader 3 videoer i ugen. Hvilken årgang er din Supra?
Den er fra 94 af. Det er ligesom mig? Ja. Ej. Så det er en gammel frue. Ej, hold da kæft. Det er det. Det er jo en gammel bil, jo. Jeg er da kun 28, så kan man godt regne ud, at Brian han er 30. Ja. Gammel mand. Ja. Dagen, der spørger, om din mor stadig har et tømmerfirma? Ja, det har hun. Det tror jeg, hun bliver ved med i mange år endnu. Ja. Hvor meget tager du for en konfirmationskørsel i din Lamborghini? Det kan jeg ikke svare på, fordi at alt efter, hvor konfirmationskørslen er, det er lidt det samme som at gå ud og spørge en tagdækker eller en tømrer, hvad koster det at få lavet et hus, eller hvad koster det at få skiftet taget. Der er så mange aspekter, som indebærer. Fordi at, er det på Sjælland, er det jo en anden pris, end hvis det er i Varde, i Jylland. Så alt efter mange kilometer, jeg skal køre, mange timer, jeg skal bruge på det, så det kan jeg ikke svare på. Der skal man ind og skrive ind på vores hjemmeside Driving Dreams, og så smide en mail, og så skrive og have en dialog med os, og så få en pris, der passer til dig. Yes. Det skal se meget strømt ud på. Har du haft en god dag? Ja, det har jeg. Vi har hygget mig, siger han i dag faktisk. Vi har været i bad, og vi er ude at køre i hans Aventador, og fået en morfar på sofaen. Og... god frokost. Ja. Så jo, jeg har haft en rigtig god dag i dag. Så er der en, der spørger, hvilken følelse gik igennem dig, da du fandt ud af, at du skulle være far? Det var en vild følelse. Altså, det var... okay, jeg kunne godt. Ej, men vi troede faktisk ikke lige helt på det. Nej, altså man skulle lige opfatte det. Jamen, vi var lidt i tvivl, fordi den ikke viste den helt tydeligt. Ja. Men det var en vild følelse. Igen, så er det jo noget, jeg har drømt om i rigtig mange år at blive far. Vi har så ikke kendt hinanden så lang tid på det tidspunkt her. Men jeg synes, at hvad jeg kan huske, så var det bare en vild følelse. Vi var glade. Ja. Jeg er glad. Ja. Hvor mange hestekræfter har de i forskellige biler? Jamen, Dodge Viberen, lad os starte med den har 450 på papiret, men de plejer at sige, at Viberen har omkring 500 heste. Lamborghinien, den har 570. Corvetten, den har 404. Eclipsen, den har 150, tror jeg. Og Audien har, hvad er det, 170? 180, tror jeg. Har den? Ja. 170 eller 180. Og så er der Supra'en, som har 700 heste. Har du overvejet at lave en gammel BMW E46, så den ligner den, du kørte galt i? Og det spørgsmål har jeg jo sådan set nok på en eller anden måde stadig, eller allerede svaret på. Undskyld. Jeg snakker om, at det kunne være fedt at lave en drifter, der mindede om den. Så jo, jeg har da tænkt tanken. Nogle gange, men ja, nu må vi se, om det bliver sådan. Kan der måske komme nogle videoer, hvor du besøger folk, eller inviterer folk ud at køre? Altså igen, kanalen vil jeg rigtig gerne have, det bliver så autentisk som muligt, altså man er bare med i min hverdag. Så jeg gider ikke det der opstillet noget. Det er også det, at min manager har også tit sagt, at Brian, du skal collab med de andre YouTubere. Jeg laver kun video med folk, hvis det er, at de indgår i mit liv på en naturlig måde. Så det er ikke sådan, jeg gider at skrive rundt til folk. Hey, skal vi lave det? Skal vi lave det? Fordi igen, jeg vil bare gerne have, at det er naturligt. At kanalen er så naturligt som overhovedet muligt. Eller som overhovedet muligt, det er den jo. Men jeg gider ikke sådan noget opstillet noget. Så det er også derfor, kanalen er, som den er. Med det sagt, så ved man jo aldrig. Altså, det kunne være, du overrasket en eller anden. Ja, jamen, det har vi også gjort før jo. Ja. Så altså, der kommer jo nok noget video igen. Det har også været noget på kanalen med sådan noget jo. Men igen, det skal være på en naturlig måde, hvor det indgår i mit liv. Der er en, der... Efter mange, der spørger, om vi skal giftes eller have et barn mere. Det skal vi, begge dele jo. Så ja, vi skal giftes, og vi skal have et barn mere. Øh...
Kommer Subran til at blive ved med at lave flammer? Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvad... Altså, hvis vi smider den standard motor i, så kan den ikke lave flammer. Så lige nu der er en gråzone lige med det med Subran om, ja, hvad vi skal gøre. Jeg har snakket om, at vi skulle tage motoren over i en driftbil, men det kommer også an på, hvad reglerne, om de ændrer sig nu her, om vi skal lade motoren blive i, eller vi skal have en ny ind i. Så. Kommer der en julekalender på YouTube i år? Jamen altså, jeg har jo faktisk tænkt på, om vi skulle daily vlog hele december, og jeg har også spurgt, jeg havde en video, om vi skulle gøre det. Der var ikke så mange, der sådan, der var nogle få, der skrev ja til det i kommentarfeltet, men... Altså, jeg tror, der er sådan 4 spørgsmål om det her. Okay. Så altså, jeg har tænkt på, om vi skulle daily vlog hele december, men igen, det er op til jer. Så hvis I synes, vi skal gøre det, så smid en kommentar og husk at like videoen. Like. Hvilket kamera bruger du? Godt spørgsmål. Jeg bruger en Sony A7C. Det er et skide godt vloggerkamera. Den er lidt tung, den er lidt stor at gå med. Men kvaliteten på det er super godt. Jeg startede ud med GoPro og telefon. Og så gik jeg over til hvad den hedder, den anden jeg bruger? Canon. Ja. En Canon M50 gik jeg over til. Og så gik jeg fra Canon M50 over til en Sony A7C. Og der er en kæmpe forskel for Canon M50'erne over til Sony A7C'erne. Fordel ved Sony's A, eller hvad det hedder, Canon M50'eren, det er kameraet, det er ikke særlig stort, så den er nem at have med. Sony A7C'eren, det er wide angle, hvilket gør, at vi får et federe perspektiv. Kameraet er lidt større, så det gør det lidt mere vanskeligt nogle gange, især når vi er ude og skal filme mennesker, jeg ikke er vant til at filme, når vi går ud i offentligheden, så er det et meget stort kamera at gå med, og det er også... nogle gange synes jeg, det er lidt pinligt, at jeg skal tage et så stort kamera op i hovedet på folk, jeg ikke kender. Hvilket også gør, at jeg tit tager kameraet ned og faktisk ikke får nogle ret fede klip af den naturlige dialog, som jeg tit har i min hverdag, fordi jeg synes, kameraet er for stort. Men når vi filmer med dem, der er vant til at være på kamera, som ved, jeg laver YouTube, så er det kamera, vi filmer med lige nu, det er toppen af poppen. Men jeg vil sindssygt godt have et lille bitte kamera. Den er på størrelse med en telefon. Det er en Sony, har lavet, tror jeg, der. Det er dit eneste ønske julegave, faktisk. Mit eneste ønske julegave, det er faktisk det lille kamera. Fordi den er ikke større end telefon, så jeg kan have det i lommen. Og så er planen rent faktisk, at jeg vil filme meget mere af min hverdag. Og så ligesom få nogle vlogs ud med det også. For det vil også gøre, når vi for eksempel er til et messe, eller ude ved folk, som ikke ved, hvem jeg er. Så vil det være nemmere for mig at stå og filme, at jeg snakker med en fremmed menneske. Med et lille kamera og filme det, frem for at stå med et kæmpe kamera med mikrofon og så videre på. DJI og Stratman filmer med samme setup som det, vi filmer med lige nu. Men TJ Hunt, som daily blogger rigtig meget og filmer rigtig meget af hans hverdag, han har et lille kamera, han bruger til det. Så jeg kunne godt tænke mig et lille kamera og have nogle lidt mere med fra de dialoger, jeg har med folk, som ikke ved, at jeg laver YouTube, hvis det giver mening. Og så bruger vi selvfølgelig det rigtig gode kamera, når vi filmer med folk, der er vant til at være på kamera, og som for eksempel, når vi går og laver projekter op i hallen eller sådan noget, så bliver det med det her kamera. Ja. Der er en, der spørger, om du kan finde på at købe en gammel amerikanerbil, men jeg tænkte, er kuvetten ikke? Kuvetten er jo... Men, og Viberen? Ja, men han mener nok ældre end nu, kan jeg forestille mig. Det er sådan noget, jeg kunne forestille mig sådan noget 80'er. Camaro eller sådan noget. Det er altså også, nu har vi jo lige været på den der bilmesse. Ja. Det var altså også nogle fede nogle. Ja, det er det. Men jeg kan forestille mig, det er sådan noget gammel Camaro og sådan noget, han mener. Og det kunne jeg godt igen. Der er mange andre biler, som jeg har på min bucketliste, inden jeg går over i den genre. Men igen, var penge ikke et problem, så havde jeg også 100% gamle amerikanerbiler. De kan noget. Hmm. Det er lidt sjovt spørgsmål. Ja. Har du prøvet at forstue eller brække noget? Hvis ja, hvad var det så, og hvordan skete det? Jeg har aldrig brækket noget. Jeg har forstuet både... 7, 9, 13. Ja. Jeg har forstuet min ankel og mit håndled. Og det har jeg gjort til fodbold. De gange, hvor det er sket. Og jeg har faktisk spillet en
en halv fodboldkamp, tror jeg, med en forstuet hånd. Og så forstuer jeg min ankel 10 minutter eller 5 minutter før halvleg. Og så bliver jeg simpelthen båret af banen og kører på skadestuen. Og der finder man så ud af, at jeg faktisk også har forstuet mit håndled. Og det skete under opvarmningen. Så ja. Var du målmand der? Ja. Jeg har faktisk kommet galt af sted som målmand mange gange. Ja, det er heller ikke længe siden, du lige fik trykket en ribbane. Nej, så jeg forstuet min ankel og mit håndled ved at være målmand. Jeg har fået sparket hul i mine nyrer, også ved at være målmand. Og så har jeg fået trykket ribbane, også som målmand. Så ja. Fodbold er farligt. Yep. Okay, det er der også mange spørgsmål. Hvordan har vi to mødt hinanden? Vi mødte hinanden ude i mit køkken. Og det gjorde vi til dels på grund af Albert Dyrlund og jeg. Vi skulle filme en video til hans YouTube-kanal. Og der havde vi et fælles vennepar, som skulle være med til det. Og der havde det fælles vennepar så taget Lærke med. Så det er faktisk derfor, vi mødte hinanden. Ja, jeg kan tydeligt huske første gang, jeg så det. Ja. Så er sådan, giver vi kram, eller giver vi hånd? Ja, så gav jeg hende et ordentligt kram. Du gav mig bare et stort kram. Ja. Det var en sjov dag. Ja, det var det. Hvor mange spørgsmål er der nu? Det bliver en lang video, det her. Jeg tror, at der er en, der spørger, hvordan er det at have en sådan en fantastisk editor? Ja, det er Magnus, der spørger om det. Det er jo ikke lang tid siden, at vi har fået en editor her på kanalen. Så altså, det har jo gjort meget, at jeg sådan kunne have lidt mere tid sammen med min familie. Fordi førhen der har jeg siddet med alt selv, altså redigeringer og alt. Og det har resulteret i, at jeg har siddet rigtig mange nætter og siddet og redigeret video. Og det er også derfor, for eksempel sangen Tro på dig selv, hvor jeg siger alle de søvnløse nætter, hvor jeg kæmpede videre. Teksten derfra, det går ud til alle de her nætter, hvor jeg sad og redigerede alle de her videoer, som kom ud til jer. Så det er selvfølgelig rart, at vi har fået en editor på kanalen også. Jeg tror, det var det. Det var det? Ja, det tænker jeg. Ja. Jeg synes, holder du ikke snart et meetup, er der en, der spørger? Ja, det kommer til næste år. Der er faktisk et spørgsmål, jeg synes, vi også lige skulle have med, som jeg kan huske, at jeg så lige dengang, jeg lavede noget. Det var, hvor meget... Ej, jeg har stået med. Ja. Nå, kom an. Det kan være det. Nogle kort nogen. Skal du nogensinde have en elbil? Det kommer an på, om Tesla de vælger at være sponsor på kanalen. Så kunne jeg overtales, hvis de lægger nogle penge. YouTube eller Twitch? 100% YouTube. En anden ting, som jeg faktisk lige ville tænke, som kunne være meget sjov for folk at vide, det var, fordi jeg så, der var et spørgsmål, hvor meget Lamborghinien har kostet. Og det synes jeg egentlig, vi skal slutte videoen af med. Lamborghinien bag mig, den er jo finansieret igennem leasing. Så det vil sige, at jeg køber bilen, og så finansierer man bilen i perioden, du vil have plader på. Så når du går ind og slår nummerpladen op, så står der, bilen er leaset fra den periode til den periode. Det er altså ikke fordi, at det ikke er min bil efter den periode, som du ser på nettet, når du slår nummerpladen op. Det er simpelthen bare den periode, hvor der er nummerplader på bilen. Så den dato, hvor du slår nummerpladen op, som er den, jeg tror, den 30. eller 31. den her måned her, så hiver jeg pladerne af bilen, og så stiller jeg den i vinterhi. Men det vil jeg så sige, at når du finansierer en bil gennem leasing, så er det fordi bilen er uden afgift. Og bilen her, den mener jeg kostede 1 million, dengang jeg købte den, uden afgift. Og den er rent faktisk steget 200.000-300.000 i den tid, jeg har haft den. Nu er det 2 år siden, jeg købte den. Ja, snart. Til januar er det 2 år siden, jeg købte Lamborghinien. Og jeg mener, det var lige omkring 1 million, den kostede på det tidspunkt. Og den er selvfølgelig finansieret, så det er jo ikke så, at man går ud og smider 1 million kontant. Tænk, hvis man kunne det. Ja, og nu kommer jeg til at sige noget, fordi jeg er ret sikker på, at jeg har sagt på nogle andre streams, på Twitch i hvert fald, at jeg smed 300.000 i udbetaling. Det er ikke helt rigtigt, fordi jeg har nemlig fundet ud af, at det var 180.000, jeg har smidt kontant i udbetaling på bilen. Og sådan det så fungerer, når du finansierer en bil med leasing, det er, at du smider udbetalingen, som er de 170.000, du skal lige regne noget ud for mig, skat, lige om det, så skal jeg have min telefon. Jeg skal ud til Sian. Så skal jeg bare lige have telefonen ind. Jeg skal lige lægge nogle tal sammen. Så det fungerer, det er, at du lægger en udbetaling, som er de 180.000 i det her tilfælde her. Og så har du en leasing beløb, du betaler hver måned for at afskrive værdien på... eller for at afskrive afgiften på bilen.
Og der giver jeg 12.000 kroner i måneden. Oven i de 12.000, der kommer der vægtafgift, som er omkring, og det er jo nu det bare cirkatal, vi lige får her, som er omkring 1.000 kroner i måneden, så er vi oppe på 13.000 kroner. Så har vi forsikring hver måned, som er på 1.500 kroner, så er vi på 14.500. Derudover så har vi nedskrivning på bilen, altså det vil sige, at jeg skylder det beløb, jeg skylder på bilen, der skal du jo selvfølgelig nedskrive noget på det lån, du altså også har på bilen, for at den, ja, for at du betaler bilen af på et tidspunkt. Og der har jeg smidt, i år, der har jeg smidt 50.000 for at nedskrive det på Lamborghinien, på lånet. Så hvis vi tager 50 og dividerer det med 12, så er det 4.166 kroner. Og de 4.166 kroner, dem skal vi så plus med de 14.500. Det giver 18.666 kroner, Lamborghinien den altså koster hver evig eneste måned. Og nu bare lige et lille sjov. Lad os prøve at se, hvad den har kostet i de to år, jeg så har haft bilen. Fordi hvis den koster 18.666 kroner hver måned, og dividerer det med 12, så koster Lamborghinien 223.992 kroner om året. Og det skal vi jo så dividere med 2, fordi jeg har haft bilen i to år. Så i de to år, jeg har haft Lamborghinien, der har den kostet 447.984 kroner. Så det er en dyr bil at have. Men jeg elsker den, og den giver mig så sindssygt meget glæde hver evig eneste dag, at jeg står op og kigger på den bil her. Er det tid til at slutte af? Jeg synes, der var et eller andet, jeg tænkte, du kunne slutte af. Nå. Der var et spørgsmål. Okay. Hvor er du om 5 år? Hvor er jeg om 5 år? Mm. Det er jo svært at svare på. Men jeg tror, at vi har 2 børn om 5 år. Det har vi. Vi har 2 børn om 5 år. Og garagen er bygget om til værelser. Og vi har mange flere biler, og forhåbentlig en Aventador. Jeg ved det ikke, men altså, det er i hvert fald drømmende. Men så, ja, det, altså, det er vigtigt, live your dreams, og det er virkelig vigtigt at sætte nogle mål i livet, og så jagte dem 100%, fordi det er med til at gøre, at du rykker fremad hver evig eneste dag. Så husk det, guys, sæt nogle mål i livet, og så jagte dem 100%. Og så, ja, håber jeg selvfølgelig, at vi har en Aventador om 5 år. Men vi må se. Og så har vi selvfølgelig ramt 100.000 følgere. I hvert fald om 10 år. Ja. Og så har vi ramt 100.000 følgere også her på YouTube. Det her, det var en lidt anderledes video, og det er altså igen fordi, at vi har været lidt låst fast, på grund af, at jeg er gået hjem og siger han. Så det blev en Q&A, det blev en lang video, men jeg håber, jeg nytter sig med. Og fra næste uge af, så kommer der forhåbentlig noget fedt projekt content. Ej, det kommer faktisk ikke næste uge, skat. Det er næste uge igen, det kommer, hvor vi starter på Superen. Så jeg har mere tid fra næste uge af til at lave en masse fedt content til jer i hvert fald. Tusind tak, fordi I så med, og så vil jeg bare slutte af med de magiske ord. Live your dreams.